Hej til YouTube. I dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en intro. Du går op i titel, så går du på titel, går du herind, så kan du ændre det til, så kan du sige intro, og så kan du gå herop, og den som er god at tage, som jeg synes der er god, den tager jeg altid. Så går du bare derind, og gør sådan her, så har du det her. Gør du bare sådan her, hvis du skal flytte den op, sådan der. Så kan du se, hvorfor varer den i 7 sekunder? Det kan jeg fortælle jer, hvorfor. Det er fordi, så går jeg op i redigere. Jeg har edit. Så går du herind, så kan du vælge til 2 sekunder. Så kan du gøre sådan her. Så varer den 2 sekunder. Og hvis du skal have effekter på, altså effekter, så går du der. Effekter. Hvor er effekterne henne? Jeg kan ikke finde dem. Nej. Det er i hvert fald ikke der. For det er jo noget med, at de skulle ligge herude. Det ved jeg ikke helt. Øj, nej. Nej, det var ikke lige det der var meningen. Men ups. Jeg prøver lige at lave en ny igen. Ja. Prøver lige at lave en ny. Så går det bare sådan her. Det her bliver bare lige en hurtig intro. Det er ikke lige sådan en. Men det er bare roligt. Det er ikke den intro, jeg skal have. Jeg skal så meget have en anden en. Så skal lige have den der. Sådan, så går jeg op i edit. Sender den til 2 sekunder. Og du kan altid, hvis du skal lave en ny titel, home, titel, gør du bare sådan her. Så er der intro forrest. Så laver du her. Hvis du tænker, hvorfor går det ned? Så gør du bare sådan her. Og sådan her. Og så når du har gjort det, så går du herop. Og så går du herop. Derop. OK. Og så går du bare sådan her. Edit. Der. Så har du en hel en. Okay, please. Ja. Men jeg ved ikke hvorfor. Nej, det er fordi jeg ikke har rykket den derop. Gør man bare sådan der. Og sådan der. Ja. Men det var det. Ja, vi ses.